Velkommen til YouTube-kanalen. Mit navn er Dahl og Storkanal. Her er vi i A4-toget 2038. I A4-toget 2038. Med røde dør. I A4-toget med røde dør og 2138. I A4-toget 2138. Og mit navn er Dani, og så har vi så mødelsen med IC4-toget. med røde dør. Og røde dør og 56 med røde dør 56-23 af IC4. Min navn var Dahl Hegaards Togkanal. Husk at smide den video et kæmpe stort dobbelt like. Ellers så ses vi bare i næste video herfra Lunderskov Station, året 2021.